føler mig jo næsten tvunget af Michael Staun til at lave en tilsvarende video med Sys Bjerre, alle mine veninder med underlige instrumenter. Man kan også have en fløjte. Eller en næsefløjte. Eller en russisk elskling, en balalaika. Alle mine veninder, alle mine veninder. Instrumenter, Staun, så er jeg klar.